Hej så sammen, og velkommen til den her video i dag. Jeg sidder lidt inde på min egen server, som jeg kun har desværre i 7 dage. Og ja, vi har Christian med. Ja, du må sgu da ikke... Hvis jeg kunne dræbe dig, ikke? Så skulle det vist have været nu. Kom, vi skal herned. Skal vi op først, eller hvad? Nej, vi skal lige ned under. Ja. Wow. Vi har faldet igennem et hul. Ja, okay, 2 sekunder. Sådan. Fuck mig. Så er jeg tilbage igen. Ja. Ja, okay. Nu går jeg bare herned. Hvad fanden laver den der, Christian? Hvorfor der var nede og drikke Industry, eller hvad? Christian, du kan godt snakke. Ja. Nej! Det er fint, den står der. Der er party herinde, mand. Ud. Nå ja, det her er mit kisserum. Ja, og det her er mit. Og... Er du med os? Ja. Hvor er du henne? Ikke noget. Jeg laver ikke noget. Kom, vi skal også vise lamerne. Nej, ikke lige nu. De spytter på mig. Kom. Satan, er psykopater. Psykopatlamer. Jeg skulle have været herinde hele tiden, Christian. Jeg har været herinde i. Nej, gå væk, gå væk! Hvad har du lavet herinde? Hallo? Ja. Det skulle være en overraskelse. For helvede! Nej, kig kom ud! Hvad? Jeg dør! Okay. Hvordan har du fået den der... Nå ja, jeg skulle også videre mig ind. Ja, Christian. Jeg kan lige... Har du ikke gabbel til mig? Kan du ikke lige gå og hente lidt? For Nej, jeg har ikke gabbels. Har du ikke? Det er fandme grin nok til. Nå, okay. Men ja. Har de set vores fyrværkeri? Ja, det har de sgu da nok. Hvem tror I, der har lavet det? Ikke Mads Røgborg. Nej. Okay, jeg tror, at vi skal... Slut den her video, for nu har vi vist, hvad vi skal vise. Nej. Og, nå. Jeg dør. Det havde du eddermame også fortjent, hvis du døde der. Jeg tror, jeg vil gå lidt udenfor, Christian. Nå, det kan jeg sige. Men hvorfor ligger der så meget sten her? Vi har minet rigtig meget. Ja, og så er det så. Jeg kommer med min bue, jeg kommer med min bue. I'm coming with my bow. Gå da væk. Det kunne godt være... Christian, du bruger ikke din bue på mig. Okay. Lad os lige få minet lidt hernede, så. Men ja... Hvis I gerne vil have nogle flere Skywars videoer, så må I gerne skrive det i kommentarerne. For det nyder jeg virkelig at lave. Eller flere videoer med mig. Woo! Ja, det er Christian. Woohoo! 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 Ej! Ja, skal vi finde nogle dias, eller hvad? Hvem fanden også, at den hopper her? Helvede, Christian. Ved du, hvor dyr så den hopper er at lave? Jeg skal da gå over til det der edderkoppe noget. Nu ser vi spræk ud, hva'? Ja. Woohoo. Hvor er du henne? Jeg er udenfor. Jeg faldt ned fra et højt sted. Fuck you. Okay, jeg TP dig lige til mig.
Ja, der var en kaktus. Jeg kan høre edderkopper. Hvordan kan det være? Lol. Det er edderkoppespawner. Ja. Det kommer lige om 2 sekunder, lige det her min ting igen. Au. Ikke dø igen. Shit, Du skulle heller ikke dø der. Au. Christian, har vi ikke lige gabbel? Nej, sådan noget, så dyr. Jamen, kan du ikke lige gå op og lige smelte noget guld, og så lige lave det til mig? For jeg skal altså lige dræbe nogle edderkopper nu. Sådan det er bare normalt lidt. Ikke dem der er OP nogen. Dem kan man heller ikke lave, kan man? Dem der er OP, jo. Du skal bare bruge goldblocks, eller hvad det hedder. Okay. Tænk lidt. How to survive i Minecraft. Først jeg også bygge et jordhus, ja. Og jeg har så valgt at bo i et bjerg, men okay. Jeg laver bare en af de dyre. Nej, vel? Ja. Nej. Så jeg har lige fundet noget guld, og jeg har også... Så har vi jo ikke mere. Har vi kun 32 stykker diamond eller noget? Jeg har taget 16 af dem. Godt. Er det ikke bare pænt? Jeg tænker vel, skal vi lave en bro derovre? Vores hus er der. Og ja, så kan vi... okay, jeg har 6 stykker guld på mig, så... lækker sager. Ja, okay, den der tager vi lige... Kæft, jeg hader den her trappe. Ja, det er jo også mig, der lavede den, så... Hallo, altså, bare vi kan få lavet nogle jetpacks på et tidspunkt, jo. Nitra rings. Ja, eller hvad det hedder. Dem skal man finde. Kan man ikke få dem? Det er jo, så finder dem. Ja, kan man ikke selv lave dem? Nej. Hvad? Hvordan får man dem? Altså, hvilke steder kan man finde dem? Altså, vi har været Endiger. Ja. Ja. Og så, så i End er der nogle steder, hvor der er sådan nogle slags skibe. Så kan man finde dem derinde. Skibe? Ja, det ligner sådan nogle skibe, der bare flyver. Flyvende skib, kan man sige. Okay, så skal vi da vist i End igen. Hvad? Hvordan kommer du herop? Nå, det er bare mig, der laver den vej. Jamen, jeg spurgte også, hvordan du kom herop. Ja. Nej. Jeg tror, når vi har filmet den her video, bliver vi nødt til at gå ud i det bord. Ja, det er nok en god idé. Hej. What the fuck? Han er der bare med at gå væk fra mig. Jeg er på vej med et æble til dig, man. Din fucking Kom. Hvordan har du fået lavet sådan en? Har du lavet 2 endda? Hvad? Nej, jeg har lavet en. Hvordan har du lavet dem? Dem der er godt, det lader du være med, for det der er virkelig højt sted, jeg kan ned fra heroppe. Lad være. Nej, jeg rammer mig selv! Du ramte ikke dig selv, kan jeg se. Jo, jeg gjorde så. Nej, du gjorde jeg. Løgner! Nej, jeg brænder! For satan da. Okay, jeg tror det nu! Nej! What? Overlevede jeg lige hele det her fald ned. Undskyld, hvis vi skal ret meget, men altså... Du slås ham måske? Nej! Lad være. Du lykke. Okay, du kan godt finde noget at ramme med en bue. Jeg tror, vi skal slutte den her video nu. Inden jeg dør. Eller, lad være. Nå, ja. Nå, men jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I gad se med i den her video. Vi ses i næste video. Siger.